Marvin her. Jeg har i dag modtaget de her Zone 3 neopren svømmesokker. Det er neoprensokker, som er 2 mm neopren. De er kommer i den her smarte æske her, som egentlig bare har en slide ud funktion. Bum, sådan her. Og så har du egentlig sokkerne her i. Lad os prøve at kigge på en af dem. Et super fedt design i sort og rød her. Virker super fleksibel. Og egentlig også, man kan se, at de er syet sammen, virker rigtig holdbare, hvad I lige kan se her. Og så har du egentlig den her velcro-tætning her. Du lige tage den ud, og så kan du egentlig stramme den, når du har taget den på. Så er den så tæt som muligt, så du ikke får alt for meget vand ind. Og i bunden har vi altså ja, en sol med greb, så det vil sige, at du ikke glider rundt omkring, hvis det er, du skal tage op og ned. Super fedt design, rigtig lækker kvalitet.